Godt. Hej. Nej, det er ikke så godt. Det skal hun ikke. Hun skal ikke til at have vådt skæg nu. Ja, det har hun. Hun har stukket sit skæg ned i det. Og så skal de have tørret hende så. Er dygtig! Er det dygtig? Er det samme med de store piger i skolegården? Ja, det er det. Det var godt, Marmeline. Ah, ah, ikke hen til hende. Ah, ah, ah. Kom, gå væk. Gå væk. Ja, gå væk fra hende, også? Kom, ud til de andre. Så. Ja, det var godt. Det var godt. Så. Ja. Kom, Frida. Ja, det vil hun. Ja. Ja, hun er rigtig. Hun skal nok, når hun bliver stor, så skal hun nok kunne løbe stærkt. Stærkere hun. Ikke ned igennem det der! Og det var ikke min. Så det sidder i håret. Ja, kom. Her. Kom. Kom. Vi går den her vej. Ja. Dejligt. Ja. Hvad er det? Ja. Ja. Jeg er oppe på barnen. Jeg er oppe på barnen. Kom, Alma. Du vil gerne med. Men ikke op og ned den der side. Når jeg ender med os. Fordi det havner i Olivias hår. Jeg øler en rullekamp sidst, vi var her. Eller da vi var her sidst sammen. Så jeg har prøvet at købe den mest fantastiske dobbeltrullekamp. Nå? No. Sådan en bøjet bred en med dobbelttag. Okay. Okay. Ja, den er effektiv. Ja. Så sprayer den sådan noget pelsjone, det er bare sådan lidt. Ja. Det er bare sådan... Det er så vildt. Jeg købte den inde i mig. Okay. Den må jeg se. Ja. Ja. Fordi den har sådan en bøjning, der går i en hund derovre eller to. Der er Marmeline. Hvor er det med? Fire. Så. Jeg tror ikke lige, vi skal over bakken nu. Nu brønder de ned der, hvor de hunde kom. Ja. Ja. Og de kommer her ind over. Åh. Oh. Frida, kom plads. Kom plads. Kom plads.